Og Jakob? Ja. Så er der en ting, vi skal til nu. Jamen, vi har haft et lille mellemværende i dag, fordi at, vi er jo tidligere fans, eller stadig fans, men vi har tidligere i det her program gennemgået det fremragende program om Leif Dalgaard Company, det der hedder Dalgaards Tivoli. Lige præcis. Altså noget af det første reality herhjemme, ja. I virkeligheden. Jamen det kan man sgu godt kalde det. Noget af det også, faktisk noget af det ypperste, det er næsten ikke blevet overgået. Nej. Eller det er det ikke. Det startede i lige omkring årtusindskiftet, sådan noget 99, noget i den stil. Og så har vi tilmeldt os den Facebook-side, der hedder Dalgaards Tivoli Fans. Ja. Og på den Facebook-side, der har vi fundet noget, som folk har lavet. Eller en person har lavet. Det er simpelthen et kæmpe mirakel, at det her er blevet lavet. Fordi hvis man er fast DR-seer, så ved man, at der er en programserie, der hedder Store Danskere. Ja. Der har vi blandt andet været forbi, hvad hedder han, Balling, der har været Leif Panduro. Niels Bohr, måske. Niels Bohr, ja, lige præcis. Men min sanden, om ikke der er en makker derude online, der har lavet et program om Leif Dalgaard. Det hedder Store Danskere, Leif Dalgaard. Og Jacob, skal vi ikke bare sætte det på? Jo, jeg synes bare, vi skal nyde det i al sin storhed. Prøv at høre, kære lytter. Det er altså Store Danskere, Leif Dalgaard. Leif fra tv-spillet Store Mand. Som den første bragte han hverdagsrealismen ind i det danske hjem. Og stod du her i firmaet, så når du er i byen om aftenen, så står du op om morgenen. Ellers så smutter du over og pakker dit lår. Det vil jeg ikke finde mig i. Ja, han professionaliserede tv-dramatik her i landet. Det er der ingen tvivl om, han gjorde tv-dramatik til en moderne, voksen kunstart. Det er en oplevelse, du får. Den går helt ind i din hjerne. Han tager stort set alt, hvad han kan få af engagementer i den her tid. Folk vil se ham. Han vil gerne ud og levere varen. Det kommer han også til. Så han får et ekstremt krævende program på alle de her små scener. Ja, god aften og rigtig hjertelig velkommen her i Dalgaards Tivoli. Jeg har så fornøjelsen at præsentere denne aftens koncert. Begejstret en hel nation. Er det flot? Værsgo. Jo, tak. Hvad er det for noget? Jeg ved ikke. Jeg stod inde på en tankstation. Så kunne jeg ikke lade være. Så tænkte jeg, hvis ikke du lader, så vil jeg have. Jeg synes, det var så flot. Det er jo så skønt. Jamen, himmel er blå, og det er, solen skinner selvfølgelig ikke, fordi det gør den ikke på den her årstid. Ja. Men bare solstrejf, bare en jamen, det er ikke noget, man sådan lige kan forklare. Browser online, så tænker man, kæft, hvor har folk meget fritid. Ja. Og så får man sådan lidt ud af dem. Det her, det er simpelthen så godt arbejde. Ja, det er. Det er fremragende lavet. Det er altså det her program, der hedder Store Danskere, Leif Dalgaard, hvor de har klippet Dalgaards Tivoli ind i den programserie, der hedder Store Danskere. Han siger med, Leif tog altid store chancer med show, klip det. Space Invaders. Og min yndlingsscene er også med. Det er der, hvor han kommer tilbage fra Italien. Han har været nede og købt reservedel til Jamaican. Og så sådan kvart i, de ankommer. Så kommer han i tanke om, han har for helvede også en kone derhjemme, der skal have en gave. Så ind på en tankstation med Leif Dalgaard, og så køber han den bedste, sådan mærkelig blomsterbuket. Ja. Som er nede i sådan noget vand. En underlig vase, så ja. Gennemsigtig, og den er 100% plastikblomst. Og jeg elsker bare konen. Hvad er det? Han er flot. Jeg ved ikke, hvad det er. Nu siger vi lige en sidste gang her i musiktjenesten. Prøv at høre, hvis ikke I har set den serie, der hedder Dalgaards Tivoli, så har I snydt jer selv. Den ligger inde på Bonanza på DR.dk. Og Leif Dalgaard, han har også en flot frisyr. Han er vandkimmet og det hele. Så derfor så tænkte jeg, at vi skulle høre den her. Det er Happy Mondays og den sang, der hedder Kinky Afro.